D.A.D. in the house hos Åge. Fortæl os, hvorfor I har lavet en guitar. Det er ikke os, der har lavet det. Det er nogen ude i Kina, der har lavet det. Nå. Faktisk så er det på følgende vis. Lasse spørger, må vi ikke få lov at lave en D.A.D. signature? Og vi No siger fucking way, siger vi så. Længere er den ærligt talt ikke. Okay. Så siger vi, jamen kun hvis vi får lov til at bestemme nogenlunde, hvordan den ser ud, hvordan den spiller, hvordan den lyder, og ikke mindst, hvad den koster. Ja, okay, og hvad koster den? 2500 år siden. Men 2500 kroner. Ja. Det er 25 år siden. Okay. At Kopper var herinde og blev afvist af Preben. Okay. Preben Ulriksen. Ja. Ja. Og hvis du ikke vil købe en guitar, kan du så komme ud eller hvad? Så skal du bare stå og fedt eller hvad, sagde han. Okay. Det var fuldstændig samme model, bare en SG Angus. Okay. Sådan er Lasse slet ikke. Nej. Så det er hævnerspædet. Ja, Det er hævnerspil. It's the payback. Og det er mere eller mindre 25 år siden, hvis jeg kommer. Ja, det er 25 år siden. Okay. Gibson SG fra 67. For sure Preben. Fantastisk. Du står der med en æske under din hånd. Det er så den famøse Ill Will Pedal. Det er fremstillet af Carl Martin. Ja. Og man kan se den udpakket her. Og så kan man skrue op for level, det er så volumen. Så kan du for tone, det er en bass treble, som vi kender. Ja. Og så har vi lavet den lille vis, der hedder L, i stedet for distortion, ikke? Yes. Var det ikke sjovt? Det lyder faktisk godt. Der har Okay. vi ord. Den hedder Overmind, ikke? Nej. Den hedder L. Ja. Okay, jamen kan vi prøve at høre konstellationen? Den er god. Skal vi høre den? Ja, hvis vi må. Ja. Det er sjovt. Hvis man så ikke sender indbygges, man bliver langsomt sindssyg. Jeg må spørge lige nu, mens vi laver guitaren op. For det er ikke nyeste, den her stod derude så længe, men nu skal de få nogen komme ind. Der var et par sekunder, så har de adgang. Tryk på knappen der med de ledige